Hej, jeg hedder Mads Brynum, og jeg har skrevet en historie, der hedder Zoo-mysteriet, som man kan finde i denne her bog. Stå op. Og vi har sat os her i Zoologisk Have ved siden af pingvinerne, fordi pingvinerne spiller en ikke uvæsentlig rolle i historien, jeg har skrevet. Og vi kan lige prøve at kigge lidt på dem, fordi prøv at se den, der står lige der og holder øje med os. Det er nemlig det, pingviner gør. De holder øje med gæsterne i Zoologisk Have, så ser de, hvem der fornærmer dem, og så skriver de dem på deres dødsliste over dem, de gerne vil slå ihjel. Men den historie, jeg har skrevet, den handler om at dyrene i Zoologisk Have, nogle af dem begynder at forsvinde, eller de flytter til Hårbølle Zoo og Dyrepark. Men vores hovedpersoner, som er odderen Axel og gibbernaben Mia, de har en idé om, at der er noget mærkeligt ved hele den her sag, og de beslutter sig for at undersøge det lidt. Og der, hvor vi kommer ind i historien, der har de fundet ud af, at de vil ringe til Hårbølle Zoo for at se, om de kan tale med den røde panda Charles, som skulle være flyttet derhen. Og først så har de kommet til at ringe til alarmcentralen, og så har der været en ambulance af ballade, men nu har de fundet en ny plan. Axel og Mia sniger sig ind gennem vinduet til dyrepassernes vagtstue. Ligesom første gang, men denne her gang havde de taget en ven med. Poppedreng, hvad er sukker? Sådan en stille bæse, viskede Mia til papegøjen. Og du hedder Gøje, ikke poppedreng. Hvornår lærer du det? Undskyld, sagde Gøje, en stor grøn papegøje fra Sydamerika. Men det er bare det, de forventer af mig. Okay, sukkede Axel. Nu forklarer jeg lige en sidste gang. Planen var meget simpel. De ringede op, Mia og Axel fortalte, hvad papegøjen skulle sige, og så gentog han det på menneskesprog. Men fordi første gang de ringede, så var det odderen Axel, der talte, og når han taler, så er det sådan nogle pifte og fløjte og kliklyde, og det er jo ikke så nemt at forstå, hvis man er et menneske. Øjeblik, sagde Axel, lige inden de ringede op. Hvad nu, spurgte Mia. Har du fået kolde fødder? Nej, mine fødder har det fint. Hvorfor? Det er jo bare sådan noget, man siger. Jeg mener, er du blevet bange, sagde Mia. Nå, ja, det vidste jeg da godt, løj han. Det er bare fordi, måske skulle vi prøve det der nummer i stedet for. Han pegede på et skilt ved siden af telefonen. Oplysningen, stod der. Ja, hallo, lød en træt stemme i den anden ende af røret. Det er oplysningen, hvad kan jeg hjælpe med? Måden hun sagde det på, fik det til at lyde som om, det eneste hun egentlig ville videre hjælpe med, var at slå nogen i hovedet med en stor, tung kæp. Axel skyndte sig at give røret til Gøje. Han og Mia stillede sig helt tæt på, så de kunne lytte med. Sig, vi skal tale med Charles, sagde Mia. Poppedreng, hvad er sukker? Forsøgte Gøje. Jeg skal tale med Charles. Du må være lidt mere præcis end det. Hvor bor denne Charles? Gøje kiggede spørgende på Axel og Mia. Hårbølle Zoo og Dyrepark, sagde Axel, og Gøje gentog det. De hørte damens hænder klapper hen over tasterne i den anden ende, mens hun sukkede dybt og inderligt. Sagde du Hårbølle Zoo? Spurgte hun. Gøje nikkede, kom i tanke om, at hun ikke kunne se om og skrabbede sig et forsigtigt job. Den findes desværre ikke, sagde hun så. Er hun sikker? Spurgte Axel. Det ved jeg ikke, svarede Gøje panikslagen. Fugle er ikke så kløgtige, og han havde efterhånden svært ved at følge med. Så spørg hende, væsede Mia. Det var begyndt at blive lidt for mærkeligt til hendes mand. Er du sikker? Skrev Gøje på sit bedste menneskesprog. Helt sikker, svarede damen. Men jeg kan da give dig nummeret til Hårbølle Slagter. Der kan du nok finde et dyr eller to. Haha, haha. Hun lå tørt og livløs og sagde, ha' en fortsat god dag. Hun lød ikke helt som om hun mente. Hun sagde, at Hårbølle Zoo ikke findes, sagde Gøje. Det hørte vi godt, svarede Mia og vekslede et bekymret blik med Axel. For hvis der ikke var nogen zoologisk have i Hårbølle, hvor var Charles så henne? Og hvad med de andre dyr, som også var flyttet derhen? Et par slanger, leoparden, myreslugeren og flere? Men hvorfor ville I så ringe der til? Gøje var stadig ikke helt med. For at finde ud af, hvor dyrene er blevet af, Gøje, sagde Axel. Nå, Gøje forstod stadig ingenting. Men, sagde Axel, det virker som om, at der er ugler i mosen. Nej! Endelig var Gøje fuldstændig med. Det tror jeg altså ikke, du har ret i. Jeg tror faktisk, at ugerne bor i et bur. Og hvis du hører, hvad der sker i resten af historien, om du finder ud af, hvad der sker med de her dyr, så skal du selvfølgelig læse historien her i bogen. Køb den nu, eller få dine forældre til det.